Hej YouTube, vi er klar med endnu en challenge. Det er aften lige nu. Det er sådan nat, jeg ved ikke, midnat eller sådan noget, så det er rigtig nok. Ja, I kender nok mig og Sebastian, så har vi to nye med, og det er så Mikkel og Lauke, eller Emil. Så vi har tænkt os at lave en Emil til jer. Okay, vi har vi har noget, vi har en skål med mel, ikke? Så tager vi en stor skefuld af det, putter det ind i munden, og så holder vi det derinde, så længe vi kan. Og det bliver sådan rigtig tørt. Mørkt tørt. Jeg tager vand med herude. Det er lige meget. Jeg kan godt lide. Ja. Okay. Jeg viser lige. Jeg tager lige først. Okay, Nej, vi tager alle sammen noget ind i munden. Har det været sådan her? Det ligner en kæmpe en her. Det kan godt være adressen lige. Er I klar? Emil skal lige have noget. Eller vi skal lige stå sammen. Det her er fint. Ja, det er fint. Nej, jeg skal have mere. Okay, Mikkel, du skal have mere. Okay, undskyld. Jeg har mest. Er I klar? Er I klar? 3, 2, 1. Vand. Vi kommer her på YouTube. Jeg får det galt her til dem, der vi ser YouTube. Husk at like det.